I dag der har jeg lidt et problem. Min bil den har brændt alt sin kølervæske af. Vi skal finde ud af hvorfor. Jeg har skiftet den her slange. Så har vi skiftet termostathuset. Så har jeg skiftet vandpumpe. Så har vi skiftet den her kølervæskeslange. Så har jeg skiftet den her ned. Det var lidt mere bøvlet. Sådan lidt svært at se kølervæskestand den her. Og det er ikke så godt. Sæt tændingen på. Der skal man sætte blæseren på det laveste, og temperaturen på det højeste. Nu ser jeg virkelig nogle ting her. Noget som helst, der ryger. Det I kan se. Det er lidt sjovt. Nu siger den check coolant level. Jeg kan ikke være meget mere kølervæske i nu. Oliestanden ser fint nok ud. Det er ikke blandet med kølervæske. Umiddelbart er det altså bare ikke mit bud, at det skulle være toppakning. Jeg synes ikke, der er nogen symptomer på det. Den ser jo så fin ud. Det er jo spændende. Jeg lægger en ny video op, og jeg er blevet klogere.